Her vil jeg så udlede Michaelis-Menten-ligningen for det her kinetik, altså ganske almindelig Michaelis-Menten-kinetik. Så reaktionshastigheden, den er kommer fra K2, og nu vil jeg så skrive K2 så meget som muligt, som det står her på billedet her. Så hvis jeg bruger menuen her, så skal jeg ind i Expressions, og så skal jeg klikke den her. Så der er faktisk to skal vi sige, billeder, som ligner hinanden, og det er den her, jeg skal vælge. I kan også se, at der er et keyboard shortcut, så det er A underscore underscore N, så det er det, jeg vil bruge fremover. Så jeg skriver underscore underscore 2, og det, ja, den afhænger så af enzymsubstratkoncentrationen her, som jeg så skriver som ES. Godt. Problemet er så, at jeg ikke kender den her koncentration. Og så bruger jeg så steady state. Så jeg vil bruge steady state, solve, og ja, steady state, det er jo så, hvordan man både kan lave og forbruge enzym-substrat-koncentrationen. Så ja, hvordan laver jeg enzym-substrat-komplekset? Det gør jeg så fra E og S gennem K1. Så jeg har K1 gange E gange S, og det er faktisk den eneste måde, jeg kan lave enzym-substrat-komplekset. Men jeg kan så forbruge det, blandt andet ved at lave det til produkt. Så det er den her. Men den kan også, komplekset kan også gå tilbage til fri enzym og fri substrat. Så det er så K minus 1 gange IA. Og steady state siger så, at den her ændring, der skal stå S her, at den her ændring er 0. Og jeg vil gerne løse den for enzym-substrat-koncentrationen. Okay, og så får jeg så det her udtryk. Der har jeg så substratkoncentrationen, den har jeg styr på. Og så har jeg koncentrationen af fri enzym. Det ved jeg så ikke helt rigtigt, hvad er, fordi noget af det, jeg ved, hvor meget enzym jeg startede med, men noget af det kunne jeg have bundet substratet. Så. Men jeg har heldigvis en anden ligning, som jeg kan bruge til at finde den her ubekendte. Fordi jeg ved, hvor meget enzym jeg har startet med. Jeg ved, hvor meget enzym jeg har tilsat. Okay. Og noget af det enzym vil så være frit, og noget vil være bundet til substratet. Og jeg kan så løse den her ligning for at få koncentrationen af det frie enzym. Det gør jeg sådan her. Så får jeg det her udtryk, og så kan jeg så nu spørge, ja, hvad er der tilbage? Der er det her kender jeg, og det her kender jeg. Så nu kan jeg så bruge det til at bede om det nye udtryk for reaktionshastigheden. Og det ser så sådan her ud. Okay. Så det ligner ikke helt den der Michaelis-Menten-ting, vi er vant til. Så nu går jeg op her til non-executable math, for ligesom at vise, hvor jeg vil hen med alt det her. Så det udtryk, vi gerne vil have, det ligner jo så noget k-cat gange i 0 gange substratkoncentrationen, og så har jeg mit Michaelis-konstant og substratkoncentrationen. Så sådan vil jeg gerne have det til at se ud. Men det jeg har, det er, det ser jo lidt anderledes ud. Jeg har noget, jeg har nogle konstanter, lad os bare kalde det A, som er ganget med enzymkoncentrationen og substratkoncentrationen. Sådan her. Og så har jeg noget her, for neden her, der har jeg noget, der er ganget. En konstant, der er ganget med S, og nogle konstanter, der ikke er ganget med S. Så lad mig kalde
konstanter, der ikke er ganget med s, dem kalder jeg b. Og så konstanter, der er ganget med s, den kalder jeg så c. Ja. Okay, og hvis jeg så vil lave det her om til det her, det kan jeg så gøre ved, så jeg vil ikke have noget ganget med s. Så det vil sige, at jeg kan dividere for oven og for neden med c. Så jeg kan tage den her ligning, så kan jeg dividere det her med c. Jeg kan dividere det her med c. Og så kan jeg dividere det her med c. Og det går selvfølgelig, det går selvfølgelig væk. Okay. Så a over c, det må så være min k-kat. B over c, det må være min km. Og det er, så det, jeg gerne vil have. Okay, så lad os se, hvad a er. Så a, det er det, der er ganget med, det er de konstanter, der er ganget med e0 og s. Så det må være k2 og k1. Okay, og b, det er så det, der ikke, det er det forneden, som ikke er ganget med s. Så det må sige, det må være de her to konstanter. Og til sidst så har jeg så c, og det er det forneden, som er ganget med s. Så det må jo bare være k1. Sådan her. Godt. Og det vil så sige k-kat. Det blev vi enige om, at det er a divideret med c. Og det er så k2 og km. Det blev vi enige om, det var b divideret med c. Og det er så k-1 plus k2 divideret med k1, som vi kender. Her er så et spørgsmål til dig. Ved at bruge Mabel-arket, som du har lavet, ligesom jeg går i videoen, hvad er udtrykket for brøkdelen af enzym-substrat-kompleks? Det vil sige koncentrationen af enzym-substrat-kompleks divideret med koncentrationen af enzym plus enzym-substrat. Så prøv det i Mabel. Det er muligt, at du skal bruge kommandoen Simplify og klik Start videoen igen, når du er klar til at svare. Okay, så du burde have kommet frem til C, så hvis du skriver den her linje i Mabel og så return, så får du det her udtryk. Hvis man så får dividerer for oven og for neden med K1, så går det væk for oven. Det forsvinder her. Og så har du k-1 plus k2 divideret med k1, og det er jo km. Så du får det her udtryk. Hvis vi så sammenligner det med vores Michaelis Menten her, så ser vi, at den her brøk, den har vi jo her. Så det er faktisk V max gange med den her brøk. Det er Michaelis Menten ligningen.